Hvad, Palle, hvad har vi gang i i dag? Det er alt for besværligt, det her. Det er... Du kan ikke stå der og skrue med hænderne, hvis du står og kigger ind i skærmen. Men jeg kan næsten ramme det. Ja. Hvis man kigger meget tæt du på... Hvad? Så... Prøv lige at holde den her. Okay. Skal jeg lige vise dig noget. Sådan. Nu har jeg lige sat en lille klods på her med MFT-mount, og i den anden ende er der EF-mount. Så havde jeg lige sådan en gammel ultrasonic-objektiv liggende her fra en gammel Canon, så den kan vi lige teste med. Det den gør, det er, at der er en fjernbetjening, og så er der en modtager, og så kan man simpelthen lave follow-fokus med den, og man kan styre blænden. Prøv at se på skærmen her. Scroller jeg ned, og nu scroller jeg op, så kan jeg simpelthen åbne og lukke for blænden. Men jeg kan også sætte et punkt 1 og et punkt 2, eller et A og B punkt, og så skifte mellem mine fokuspunkter. Og det kan jeg gøre hurtigt, eller jeg kan lave det med en langsom glidning over, overgang over til. Alt efter hvor fint det skal være. Er det ikke bare smart? 100 meters rækkevidde, så løb lige med. Ja, kom klar. Ja. Hold kæft, man. Og du får selvfølgelig også sådan en fin lille flight case med til at have det hele i, når du, når du køber den her Aperture Deck. Så kom ind og tjek den ud. Tag nogle EF elaptikker med, hvis du vil prøve den. Så prøver vi at hooke den op med et Blackmagic-kamera. Farvel og tak. Du skal ikke med, Palle.